så have... Ej. Den er godt nok tilstedeværende. Hej venner, og velkommen til den her vlog. Lige nu er klokken 7:10 om aftenen, men jeg tænkte, why not start a vlog now? Fordi at hvorfor skal man ikke altid starte den om morgenen? Nu starter vi den i dag, og så fortsætter vi den bare i morgen, fordi i morgen skal jeg nogle ting. Men i dag har vi Sofie i huset og Marie i huset. Og grunden til, at jeg faktisk laver den her vlog, er fordi jeg skal til at lave mad. Marie hjælper mig. Nå, nat. Ja, hvad skal jeg gøre? Jeg steger nogle krydderier i noget olie først. Men behøver det at blive stærkt? Nej. Okay. Det er den 11. januar i dag, hvis I ikke havde fanget den, og jeg håber, at I kan lide den her vlog. Og husk at smide et like, hvis I kan lide det. Marie, hun skal hygge sig i dag. Mm-hmm. Med ting og sager. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal, om jeg skal noget. Jeg har det varmt. Nej. Kender I ikke det? Nej, ikke lugte. Nej, jeg vil puste. Nu er det med mig i køkkenet. Juhu! Hvis I ikke har fanget det, så skal vi lave wokret. Her har vi en lille grydepande, eller hvad man kalder sådan en. Det var første ting, det var smørpup. Eller olie, hvis eller olie. Det. Jeg har ingen tålmodighed med det her. Like videoen, hvis vi har flere madvideoer. Du må have drøst paprika på. Ja. Sted nu. Oj. Hej røde. Også curry. Ja, okay. Next step er wok mix. Jeg købte bare den, der lige var der. Ej, jeg har to af dem der. Spinat. Gulerødder, løg, spinat, selleri-skrimler. Jeg håber, min familie er meget stolt af mig nu, fordi jeg laver mad. Nu ved jeg godt, at I ikke har været med på hele min dag i dag, men det eneste, jeg altså har lavet, det er at være sammen med Rue nede på en café. Og det var faktisk bare det. Ej, så du det? Det var så sjovt at gå på stylter. Vi gik på stylter i går hen ved træning, og jeg havde et liv, fordi det var højere end sjovt. Jeg er altid været misundelig. Jeg var så bange. Jeg har altid været misundelig på sådan nogle stylte. Ja, Marie. Det tager så lang tid at lave sådan noget mad her, og det tager 1 minut at spise det. Skal jeg have soja i? Jeg har bare salt. Okay, lidt. Og indtil videre ser maden således ud. Det ser smukt ud. Skal nudler ned der? Ja, det kan vi gøre. Næste step er nudler i vand. Salt i vandet, var det nok? Ja. Det ligner yum yum. Jeg er træt af at være bleg. Du er brun næsten. Ej. Jeg synes, det er så irriterende at være bleg, og man har lyst til at gå i solarie. Men, ja, men det gider man ikke. Det gider man heller ikke. Ej. Jeg piller altså lige i den nu. Mm-hmm. Jeg hjælper lige med at lave mad. Der er hår på mig. Yay, flot. Det dufter af mus. Det er det, der gør det cremet, det er det her fedt på toppen. Ja, det. Jo, masser. Ej, jeg havde den mærkeligste drøm, vil I vide det? Jeg drømte, at vi tre flyttede sammen med andre. Ej, hvor weird. Et eller andet nyt sted, og så var vi vildt kede af det, fordi det var slet ikke det samme. Ej, hvor mærkeligt. Vi boede lige ved siden af en tierbutik. Nej, det var da meget fedt. Jamen, som i, det var vores nabo. Ja. Så der var hele tiden mennesker, og det fik vi knupper af. Ej, det ser lækkert ud, det her mad. Sku da. Jeg er lige pillet i firke. Lørdag i hytten. God sang. Du så siger det til mig. Er det her færdigt nu? At den her verden mangler folk som os. Så er der mad nu, og mit mad er færdigt. Se hvor lækkert. Det har aldrig været nemmere at lave. Nu har jeg lært en mere ting i et køkken. Det ser også lækkert ud, Sofie. Ja tak, Katja. Lige nu er klokken 10:20, og Barra er kommet, det har jeg ikke set før nu. Vi har lige ligget og set X-Factor, og så har vi set alt det gamle X-Factor, han var med i, fordi hvis I ikke har fanget den, så er han noget nede i sæson 8. Og han kom til 5. live show. 5. Det er den vilde lørdag, vi har her i hytten. Trudemand. Klokken er 10:45 nu, og vi venter på, at Malika kommer. Men jeg skal i hvert fald... Lige nu er klokken 23:19, og Opera er ved at kokkerere derudaf. Han laver forårsruller, fordi han blev lige sur. Og Malika er lige kommet, og nu skal vi til at lege Landby. Nu er min forårsruller blevet færdig, og de har lavet... Landby lister plader. Så er du klar til at spille? Ja. Fortæl om de nye, hvad hedder det, sportsting, du er begyndt at gå til. Det der kroki noget. Ja. Hvad for noget? Jeg er blevet kroki-model, har jeg ikke sagt det til dig? Ja, er det der, hvor de er nøgne på andre maler den? Ja, bare han skal med at være kroki-mand. Nej, jeg skal være kroppeopsætning. Bare, de er lede ved mig. Kalundborg. Karlslunde. Ja, for mig. Ej, har du det? Ja. Der er god bryst. Kig er der. Kål. Juhu. Kaufmann. Kvickly. Kings and Queens. Sådan. Christine Slot. Katrine Fisker. Jeg har den også. Jeg har den også. Okay, film, tv. Ja, 0. Jeg er klassen. Så er status, at vi har spillet et par runder af Land og By, og Natasha vil lige lave en tegning til mig og Barra, og så gør hun således. Hun skriver Malika her først, og se hvordan hun staver mit navn. Nå, hej, jeg hedder Barra. Er det sjovt? Ja.
Yeah. Ej, en bumme. Den er der. Det er den. Klokken den er 1:30 lige om lidt, og bare han er her stadig, fordi at han ikke fatter busserne, så nu bliver jeg nødt til at blive her, og jeg er så træt af det. Fordi at der går ikke flere busser hjem til ham nu, så han skal vende på den næste bus, og det er en natbus, og den går hvad, 2:30? Ja, så nu ser vi gyser, og så håber jeg, at jeg kan sove bagefter, fordi jeg skider i bukserne, og det ved du. Og jeg tror faktisk bare, at jeg vil slutte vloggen af nu, fordi der skal ikke ske mere i dag, udover gyser lifestyle. Og så ses vi jo igen i morgen, faktisk egentlig. Så hej hej, ses i morgen, hyg med det, ikke? Hej vloggen! Godmorgen venner, og velkommen til næste dag i vlogmas, var jeg ved at sige. Det er det overhovedet ikke. Gad det bare. Ish. Jo, jul. Men i hvert fald velkommen til næste dag i den her vlog. I dag er det søndag, og den her lever stadig sit life. Klokken er lige nu lidt over 12, og jeg er på vej i bad, fordi at om en time skal jeg ud af døren. Og det sker, fordi at jeg skal til fødselsdag med min venindes lillebror, som bliver 10 i dag. Men jeg ved, at han følger med her på min kanal og ser mine videoer. Der skal jeg med og overraske ham. Han ved, at jeg kommer, så det bliver ret spændende. Jeg skal afsted med team, så jeg vil skynde mig i bad. Juhu! Hej Sofie, hvad laver du? Men kender I ikke godt det? Nogle gange, når man sådan er lidt træt, så får man lige lidt makeup på, så føler man... Ja, ja, så er man klar på dagen. Ja. Det er bedst. Hej smukke. Så havde man været i bad. Ren og fresh clean, ikke Marie? Så nu drikker vi den her, så kan vi blive lidt fresh og de smager bedst. Og Marie sidder og ser 2900 happiness. Det er stadig det, vi ser her i hytten. Skål! Ses om lidt. Klokken er 13:19, og vi skal til at gå. Nu Marie, hun skal hjem til en veninde, så det passer med, at vi kan følge til bussen. Og nu skal vi ud af døren, Marie. Marie! Marie! Jeg har lige fået en body lotion af Marie fra E-Cooking, fordi hun har vundet en kasse med alle mulige nice produkter. Så jeg har fået den her af hende. Juhu! Klokken er et tal, som vi ikke ved. Jeg går stadig og sutter i den her kult, fordi den er åbenbart i min hånd. Marie, der er en, der løber en tur, og det skal jeg også gøre i dag. Ja, du skal løbe med Black Top Team. Vi står Versace rigtig der. Kom, så! Du ved ting. Det gør du sgu. Nå, skål og hygge sig derude. Hallo, det kan vi ikke. Ej, se, vi var lige ved at gå, bare fordi der var en anden, der gik. Det kan man ikke bare. Lemming. Lad være at gå over for rødt, min ven. Det er ham der. Han var også rød, så. Næste stop. Nu er jeg stået af bussen. Dengang jeg boede her, der var jeg altid her. Altså her, der cyklede jeg i skole hver morgen. Og jeg har boet lige heroppe af i 10 år i mit liv eller sådan noget. Så det er ret lang tid faktisk. Men nu er jeg på vej ned til Christians fødselsdag. Og mens jeg går her, så kan jeg jo lige sige, at I meget gerne må abonnere på min kanal. Fuck, hvor snu Natasha Vind. Så er jeg ved børnefødselsdag her, og hvis jeg ikke har fået det sagt, så bliver han 10. Og der er altså både hele hans klasse, tror jeg, og så er der noget familie. Hej! Tillykke med ham. Får vi lov til at blive vlogget, så? Ja, velkommen til vloggen. Hallo! Ja, det er du nemlig. Det er mig, der er fødselsdag. Jeg kender hende, jeg kender hende. Husk at like og subscribe. Du er sød. Hallo, børnefødselsdagen. Juhu! Det her Christian, det er ham, der har fødselsdag. Nej. Christian, skal jeg lige prøve at sætte det billede ind af os, for du er baby? Ja. Det gør jeg lige. Du kom med hele flokken. Ja, det var hele flokken. Jo, like og subscribe. Du er verdens bedste YouTuber. Tak, I er super. Verdens bedste YouTuber. Jeg har været så heldig at få popcorn her. Så siger vi lige tak herfra. Skal jeg lige løfte dig? Skal jeg lige se, om jeg kan bære dig? 3, 2, 1, hop. Woohoo! Du er 10 år gammel, juhu! Hun kender mig! Sebastian. Jeg kender Christian, det er vigtigt at fortælle. Okay. Juhu! Juhu, det siger du altid. Juhu! Sådan, den var sgu da flot. Den ligner et andet stjernekaster. Mhm. Lige nu er klokken ved at være 4:30. Jeg er lige gået fra fødselsdag. Det har været så hygge, og Christian blev så glad, og det var det vigtigste. Og nu skal jeg hjem hurtigt, og så bliver jeg hentet, og så skal jeg ud og træne med Blacktop Team, og det bliver også bare rigtig hyggeligt. Så nu skal jeg med bus, og jeg er faktisk lige ved at skide i bukserne. Det er ikke så fedt, når man lige er gået fra et toilet, kender I det? Men det må jeg lige vente med jo. Så skal jeg også have pakket i dag faktisk, fordi jeg tager til København i morgen over at besøge Astrid. Så næste vlog I ser, det er højst sandsynligt fra København. Så hyg med det! Så er jeg stået i bussen og er hjemme om 2 sek, og det er faktisk spændende, om der overhovedet er nogen hjemme. Men nu skal jeg lige ind, så regner jeg med at skide på toilettet, og så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal. Grønt lys nu. Jeg føler faktisk, at jeg er blevet god til at holde mit kamera oppe i offentligheden. Hej med jer.
Nu er jeg hjemme i de vand, der rammer igen, og nu skal jeg på toilettet. Status er, at jeg lige har ligget og redigeret noget fra den blog, I vil se lige nu. Og klokken er lige præcis 20.00, og jeg bliver hentet om cirka en halv time, tror jeg. Jeg har jagt på, fordi jeg troede faktisk, jeg blev hentet nu her. Men der går lige en halv time, og så skal vi bare hen og danse og hygge og have et liv. Men jeg tænker måske lige at begynde at pakke lidt til i morgen. Jeg hader. Nu er vi kommet ud i cirkus. Charles har hentet mig, det var rigtig sødt af ham. Og jeg vil godt ved med, at bare han sidder her. Hej. Hej, Kim. Hvad laver du? Jeg sidder. Det er dejligt for dig. Ja. Hej, vlogge. Hej. Hej, vloggen. Vi skal nemlig til Aalborg, og Danse og Nat, hun er kommet med, og hun træner rigtig hårdt for ligesom at kunne alt det her, så det er jo bare perfekt. Yes! Mustafa! Sarle, han er her også igen. Det er ham, der har styret vloggen et par gange nu. Må jeg gå en lille tur med kameraet? Ja. Vi skal lave en dans til Swalala. Optag funk og Swalala. Den 18. januar i Aalborg kommer vi og optræder, og alle er velkommen. Hvor er du henne? På Nordkraft. Ja. Nordkraft, den 18. Det er en musikfestival. Vi ved, at vi så nødder. Jeg har aldrig lavet mit liv, okay. Måske for stykkerne, jeg bliver lidt for stykker. Må vi se, at jeg er godt med det. Jeg er ved at være hjemme nu. Jeg skal redigere den her vlog. Så skal jeg op i morgen og gøre rent, og så skal jeg til København. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at I har kunne lide de her to dage. En halv dag og en hel dag, eller hvad man kan kalde det. Men i hvert fald så husk at smide et like på videoen, hvis du kunne lide den. Og kommentere noget sødt og hygge dig og hvad mere egentlig. Abonner selvfølgelig. Tak fordi I så med, og vi ses bare i min næste video. Hej hej!